Hele sammen citronelsker 53. Jeg vil bare gerne lige starte ud med at sige tusind tak for 100 abonnenter på min kanal. Personligt selv vil jeg gerne op på 100.000, fordi det er mængden af citroner, jeg indtager hver dag. Men for tak til 100 subscribers, så har jeg tænkt mig at lave en special. Det bliver 3 produkter i den her video, og i del 2 kommer det til at være en Q&A. Så stil endelig nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet. Det første produkt, jeg kommer til at prøve, er det her. Jeg fandt det i supermarkedet, og det er gult, ligesom citron. Så jeg glæder mig til at prøve den. Jeg kan næsten ikke dufte. Okay, det virkede heller ikke. Nå, lad os bare prøve at smage den. What the fuck? Okay, jeg fandt endelig ud af, hvordan man åbnede den. Det tog kun sådan 20 minutter. Nå, men lige meget, lad os bare prøve den. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er ikke citron, det der. 0 ud af 10. 0! Nå. Videre til næste anmeldelse. Og vi har Sprite. Der var nogen, der sagde, at jeg skulle prøve det her, men jeg kunne ikke rigtig forstå det, fordi den er grøn. Så måske har den limesmag, men jeg tvivler. Lad os prøve den. Nej, det skidt bare ikke. Allerede ude efter mig, men lad os bare prøve den. Den dufter spændende, så lad os bare se. Hvad? Kan I også se det der? Lemon, lime. Lemon og lime. Hvad? Jamen, jeg elsker den! Den var virkelig god. 9 ud af 10 review. Den får kun 9 stjerner, fordi jeg spyttede den ud oprindeligt, og fordi den ikke er gul som citron. Citronskyer! Ingen ventetid, lad os bare komme i gang. Jeg glæder mig fucking meget, så lad os bare prøve. Citron og cheesecake? Den var forrygende fantastisk. 10 ud af 10 review. Nå, men jeg håber I nød den her subscriber special. Jeg nød i hvert fald at lave den. Og vi ses til del 2 med Q&A'en. Stil en masse gode spørgsmål i kommentarfeltet, og I har en chance for at komme med. Så vi ses den anden stund. Hej hej.